Jamen, velkommen til jagten på The Big One. Nu skal I da skrive, hvor mange gæder har vi tænkt os. Ja, hvis vi trækker bagenden derop, så kan vi ligesom komme ned. Du må ikke den dykke ned, så? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal få den i. Det er jeg heller ikke. Vi skal lige finde ud af, hvordan vi får båden ned. Vi kan kigge herovre. Det vil nok være bedst derovre. Det har været et rigtig godt sted, Danny. Det er klart, jeg skal med. Vi vil vel fange fisk ud, ikke? Så er jeg fast ved moderen her. Og så lader... Ej, vi gider ikke have beskidt folk. Lader elefanten. Ja, nu bliver det beskidt her i. Ja. Jeg skylder lige foden lidt. Og det bliver lidt spændende, det her. Daniel, der kommer sådan en elhegnspor her. Skal vi lige kåne den for? Vi koger ved kanten, så vi kan få kamera i nogen. Kan du se den? Jo. Ja, okay. Måske skal du sænke kameraet lidt. Nå, men den er jo god. Daniel, vi får en stød, hvis du ikke hjælper os nu. Hjælp. Det vil være, hvis du padler tilbage, så er der modstrøm der. Ja. Så er bare gået i landet, så prøv at se her, nu kom vi forbi deres stykke her, det var gigamajsivt, de har så klæbet det meget. Ja. Fordi dengang jeg var nede for nogle år siden, det kunne man slet ikke komme forbi. Åh, jeg har sgu bide der. Er det stor? Ja. Så ruller de lige op, ikke? Så det er sådan en tank. Den er bagom dig, Daniel, stang. Ikke der, der var så mye fisk, vi på kryds, ikke? Ja, det er ikke rigtig svært, det store, det der. Hvad er for noget? Ha, den skalle, vi har fanget i ryggen. Den er ikke ordentligt fanget. Se, vi har fanget den i ryggen. Det var ikke pænt gjort. Det tror jeg også, jeg skal sige sådan noget senere. Det er også sådan et blink på dig, hva'? Ja. Åh, der er også noget, der bider min. Eller også er det bunden for os. Det kan vi lidt skal op, så. Der er noget bunden i. Tro ikke, hvad der er. Mere. Hold nu op med det der! En gigaskalle igen! Okay. Det var en fisk. En fisk. En fisk har jeg der. Ja. Vi kaster. Fordi jeg drejer os lidt, så det lige. Det var da utroligt, dem jeg lige har kroget i dag, hva? Du har kun kroget. Ja. Jeg tror ikke, der er nogen geder i den her overhovedet. Jo. Bye.